Polonio så på ham, den danske prins, der var blevet skør på grund af kærlighed. Kærlighed til Polonius' egen datter, Ophelia. Troede. Men Hamlet var ikke blevet skør. Det var en del af hans plan for at afsløre hans onkels mor på den danske konge, Hamlets far. Og nu havde onklen giftet sig med Hamlets mor, dronning Gertrud, blot 2 måneder efter kongens død. Svaghed dit navn af kvinde, havde han vislet om sin mor. På det tidspunkt vidste han ikke, at det var onklen, der stod bag. Det vidste han først, da han mødte sin fars genfærd. Svær du hævner din fars utrolig død. Det var min bror, din onkel, der puttede gift i mit øre. Så jeg døde, mens jeg lå og sov. Kunne det virkelig være rigtigt, eller var spøgelset blot et djævelens værk? Hamlet måtte have beviset, og derfor så spillede han skør for at kunne vandre rundt og snage onkelens ting uforstyrret. Polonius, han så på den danske prins og spurgte: hvad læser du? Ord. Jamen, hvad siger ordene? Det er en slyngel, der har skrevet dem. Han skriver, at når man bliver gammel, så bliver ens skæg gråt, og man får rynker i panden, og der løber harpiks ud af øjnene på gamle mænd, og de mister forstanden og får svage ankler. Men det kan da ikke passe for det. Du og jeg, vi er jo lige gamle. Altså, hvis du gik baglæns i tiden som en krabbe. Vil det virkelig lykkes for ham? Vil han få afsløret sin onkels mor, kongemor? Og vil han undervejs finde ud af, hvad meningen med det hele ville være? At være eller ikke være? Det er et spørgsmål.